Hold da op, at vi skal have sådan en pris, det var jo det var ikke noget, vi havde regnet med. Det må jeg nok sige, det er jo... Vi synes jo bare, det lille hotel, vi har lavet, så vi tænkte sådan lidt ikke lige over, at vi skulle have en pris for det. Men det er jo vildt flot, og det er jo vildt stort for os, at vi skal have en pris for det. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Vi har gjort det, fordi det er jo noget, vi kunne lide. Vi har egentlig ikke tænkt på, at det skulle være noget, alle ville kunne lide. Det er ikke sådan, det har været, synes jeg ikke. Nej, altså det, især også indvendigt i går. Altså der er det der, man siger især dig, Kirsten. Du har godt nok gået op i de der farver og tapeter og sådan ting. Du har nok været mere det udvendige. Jeg har ikke gået så meget altså, op i, om vi havde koblet ruder og de der stuk ting. Har jeg ikke gået så meget op i. Heller ikke taget, om det skulle være det ene eller det andet. Jamen der er jeg mere sådan byggenørd, ja. Og du er mere sådan lidt detaljenørd i forhold til. Og det har været fedt. Altså det er vores første projekt sammen. Altså, ja. Jeg bygger jo til hverdag, Kirsten bygger ikke så meget, og ikke så meget interesseret i det. Men virkelig, det er det første projekt, vi har haft sammen det her, og det har været en vild oplevelse og en vild rejse. Og det har været gode tider og dårlige tider. Nej, ikke dårlige tider. Men det har virkelig været fedt. Det har selvfølgelig været presset tidsmæssigt. Ja, det har vi. Men man må nok sige, at vi har faktisk ikke haft et ondt ord mellem hinanden, mens vi har lavet det. Ikke? Og vi var faktisk enige om, da vi fandt ud af, hvordan vi ville lave hotellet. Der vidste vi, okay, sådan skal det se ud. Ikke? Og hvordan får vi så det bedste ud af det. Og det har virkelig været en fed og en virkelig god rejse. Det har det. Vildt fedt. Det. Ja, så det har været den der passion for at få det her hotel frem som værende før. Og så få lavet det der med, at man kommer ind og siger, wow, det bliver lækkert indvendigt også. Ikke også? Så den mission har først prioritet. Og derfor har vi gået lidt med, rigtig meget ud af vores restaurant derinde, at det blev hyggeligt, og man siger, man føler sig forhåbentlig godt tilpas, det gør vi i hvert fald, ikke? Og det skulle gæsten også gerne gøre, så man har lyst til at komme igen og igen og igen. Så det igen kan forbi hotel i de næste rigtig mange år.